lytter til Fastplay. Ja, og så skal vi så et smut til Nansensgade, hvor der næsten altid er hyggeligt. Hvor går du ned i Kvickly? Der er sgu ikke mere. Er du ikke Kvickly? Nej, jeg har taget op dernede der. Ha! Sidder jeg rigtigt derovre? Hyggeligt! Kaffe! Går du tur med hunden derovre? Hvad med mig, hva'? Ja, sådan kan det jo gå. Snitsler. Det bliver helt vildt, det her. Fastplan. Snigeren. Sina er sjov, hurtigt. Skidesvamp. Nej. Lorteorm. Lorteorm. Lorteorm, det var meget, mange, meget. Hey, alle barn. Jeg hedder Rulle. I dag skal vi høre en dansk sang. Der var engang en lille pige, lille pige, lille pige. Men så lagde hun en kæmpe lort, kæmpe lort. Og så mødte hun en lille prins, lille prins, lille prins. Men så lagde han en kæmpe lort, kæmpe lort. Og så købte de en lille hund, lille hund, lille hund. Men så lagde den en kæmpe lort, kæmpe lort. Far! Kom nu. Fastplan! Skulle vi ikke gå, eller hvad? Jo, jeg skal bare lige finde min, dem man tager på fødder. Altså ikke sokkerne, men dem udover, de der. Altså, man tager på, når man går udendørs. Man kan også få dem i træ og sådan noget. Hvad hedder de? Jeg skal bare lige finde dem. De har snørebånd. Hvad hedder de? Sko. Ja! Mand! Hvor behageligt at få det. Det var for syret, mand. Og der var de også. Sko. I hver kamil har lært af Mustafa. Der man skal tage det ganske roligt af vores bab. Du skal bare gå væk, okay? Okay. Bliver det 1000? Og så er det... Er der mange tal? Med mouse og tag. Der 5. Er det fordi, de er svære at huske? 37. Der. Hvor mange er det der? Okay, så sig noget sjovt, Thomsen. Suttefjæs. Nej, det er ikke så sjovt. Leverpostejs pikhoved. Leverpostejs pikhoved. Ja, det er meget sjovt. Ja, og velkommen tilbage. Jeg sidder her med Gustav. Gustav, vi skal jo lege gætten lyd i dag i studiet. Mm-hmm. Er du klar til det? Mm-hmm. Okay, så vil jeg gerne fortælle mig, hvad du hører, når du hører den her lyd. Er du klar? Her kommer den. Ah!
Og hvad tror du det? Tror du, det var en lille pige, som faldt på sin cykel? Det lød som en mand, der blev stukket med et stort sværd. Okay. Er der noget andet? Det kunne være, at han blev skudt med nogen. Eller noget. Okay. Tror du, det kan også godt være, at det var en mand, som fistede en anden mand i røven med sin store hånd? Right on break your CBK, I'm gonna be your shock accident hold, and joining me is Henry the Hungry Cast, and this is the final Horncast turn. Hey, tænk dig lidt. Nu er det begravelse, ikke også? Bird sound. Yes, vi kører igen her med Fars Plan og et helt frisk nummer fra... Hvad hedder det? Poptrop. Poptrop. Yeah, right on. Cykel, ingen penge, na-na-na-na-na. Bøden er altid træt. Bøden er aldrig ret. Aldrig tid og aldrig glad, na-na-na-na. Det stemmer ikke helt til sidst der, vel? Fedt, man! Vi ses! Hej. Hej. Ses. Hej.